Goddag og velkommen til Bamseboller og Kludeklip. Nu er det jo snart ved at være påske, og i den forbindelse der vil mig og Melissa og Magnus vise, hvordan man kan lave en påskeret. Og vi laver noget, der hedder påskekylling i karry. Og til den ret, der skal vi selvfølgelig bruge en kylling, som vi har liggende her. Og en til. En til, ja, for vi har snydt lidt. Vi har nemlig kogt en på forhånd. Den ligger herover i gryden. Og vi skal bruge ris. Den er helt tråd. Og vi skal bruge nogle forskellige frugter, som vi har her i kurven. Og vi skal bruge rosiner. Vi har både lyse og mørke rosiner. Og vi skal også bruge noget karry. Den her kylling, den har vi selvfølgelig skyllet indvendigt og tørret godt af. Og så er det så meningen, at man putter den op i en gryde, og så dækker man den med vand. Og så skal den koge i en time. Og så er den klar. Det bestemmer nu. Nej, det skal vi gøre med den her. Vi har kogt herovre. Så kan man gøre det. Her har vi en kylling, som er blevet kogt. Som Magnus siger, den er grøn, men jeg synes nu altså, at den er lidt mere gulbrun i det, Magnus. Det synes jeg ikke. Nå. Den har nogle bløde lurer. Så det. Ja. Nu er det jo det med kyllinger. Man skal være lidt forsigtig, når man arbejder med kylling i et køkken. Fordi der er nogle bakterier, eller der kan være nogle bakterier i sådan en kylling, som hedder salmonella. Hvis man rører den, og så man rører, så tager bakterier igen. Ja. Så hvis man for eksempel har sådan en rå kylling liggende på et spækbræt, så er det meget vigtigt, at man gør spækkebrættet helt rent. Eventuelt skolder det med noget kogende vand. Magnus, nu prøver jeg lige at fiske den her kylling op. Fordi så er det jo meningen, at dig og Melissa, I skal tage kødet af kyllingen. Nå ja. Nu må vi lige se, om vi kan fange den her. Ikke den. Vi stikker sådan en pind ind her i skroget. Nå ja. Ups. Ej, nå. Og en måde, hvorpå man kan se, om sådan en kylling, den har kogt nok. Det er, det kan man gøre sådan her. Man kan prøve sådan at pille derude. Hvis benet sådan nemt falder fra, så er man altså sikker på, at den har fået nok. Og så vil alle bakterierne, som måske har været i kyllingen, de er blevet dræbt. De er dræbt i denne her. Der er ingen bakterier i. Så Magnus, hvis du får det her lov op på spækkebrættet. Ja. Og hvis du så har skindet, det skal vi ikke bruge til vores ret. Det tager bare af. Det kan du pille af. Og så tager vi et andet ben her over til Melissa. Melissa, hun har lige ligget og sovet lidt herovre på en sofa. Men nu er du frisk, ikke også, Melissa? Det er altid godt med en lille lur. Så hvis du fjerner skindet fra det her lår, væk med det. Ja, det skal man ikke bruge. Ja, det kan vi. Jeg tager lige en tallerken til skindet. Jeg får mit skinne. Ja, for sådan noget skind, det, når det er kogt, så smager det ikke så rart. Er det skindet, Magnus, du lægger derop? Ja. Og så det fine kød, det putter vi heroppe i denne her skål. Ikke, Melissa? Du har noget fint kød, der lå der på spækbrættet. Er det det her? Ja. Jeg vil tage alt det deroppe? Ja, det som I kan få af. Benene, dem kan I også lægge op til skindet, for benene skal man heller ikke bruge. Jeg har et. Jeg har to ben til ja. Hvem er det der, mor? Det er også kød, det der er sådan derinde, ja. Noget af det hvide der, det er brusk. Det skal vi ikke bruge. Hvem er det Nej, her sorte? Det er benet, det skal vi ikke bruge. Hvem er det sorte? Det sorte, det lægger du op til skindet. Her, der var noget fint kød. Det lægger vi op i kødskålen. Man kan lige dele det lidt, så det bliver mindre stykker. Det vil ikke bruge det. Og der var også lidt kød på, vi kan pille af. Det var det. Melissa, der er mere kød her, man sådan kan pille af med fingrene. Det er fedt, at ja, man får fedtet fingre af det her. Det kan ikke undgås. Ja, det er meget fint. Det skal også heroppe i. Der sidder meget kød på sådan en kylling her. Der sidder også en masse her på brystet af kyllingen. Det skal vi også. Ja, det er nemlig brystet på kyllingen, det der ligger her. Er det også brystet på kyllingen? Og der sidder nogle store stykker kød her. Ja, det er også kød, ikke? Der sidder her på kyllingen. Så er nogle ordentligt store lunser kød her, som vi skal have. Har du spist det nu? Det skal vi have skåret i mindre stykker med kniven. Okay. Men jeg synes, at nu imens, at vi gør os færdige med at plukke den her kylling fra kød, at vi skal gå over til Eveline og børnene fra Viben Alklub og se dem lave nogle fine påsketing. Ja, goddag igen. Nu er det påsketid, og i dag vil vi prøve at lave sådan en her. Den kan man blandt andet bruge til rundt om et fyrfadslys, eller putte lidt karse
et krus og så dernede i. Den laver Line i dag. Og så har vi sådan en lille sød gylde rylle her. Og den har Pernille tænkt sig at lave. Ja. Værsgo, Pernille. Tak. Og jeg vil se, om jeg kan lave en hanehøne, fordi sådan en kan man bruge til at putte rundt om et lys her. Ja. Skal der være fire ben? Nej, vi bruger bare to af dem, ikke? Ja. Så har jeg... Og nu har jeg tænkt mig at klippe græsset ud til den her. Ja. Det her, det er... Så skal den lige igennem de to huller, vi har skåret i den her hane, og igennem lyset. Man kunne også bruge det til rundt om en serviet. Det kunne være, at vi skulle prøve det, for nu har vi jo i på lyset. Så. Hvad var det for en af dem, vi skulle bruge? Bare en af dem. Så skal jeg købe sådan en skæring. Ja. Nu har vi ring her. Og så har vi lavet sådan nogle her. Så kan man sætte en vinge på. Så vi skal prøve at have en lækker der. Bare fordi jeg kom til at lave lidt forkert. Sådan. Så kan man sætte sådan en lille bøn på. Så tager vi slet lidt fast. Og så tager vi en til og laver et lille næb på den. Et lille næb. Et sort øje. Sådan. Og så tager vi det. Og der skal også en klipse en lille smule til. Så. Og lidt grønt på toppen. Jeg tror, at man måske kunne sætte den i blomst. Godt. Og så tager du den i hånden. Og så vil vi sige tak for denne gang. Nu har vi vist en lille smule af det, vi kan lave. Og så rigtig god påske til jer alle sammen. Det var jo nogle flotte påsketing, de har fået lavet der i Viben Malklub. Vi er nu blevet færdige med at plukke hønen fra kød. Ej, det er jo ikke en høne, det var jo en påskekylling. Og vi har fået sådan en portion her ud af det. Dem lader vi lige... Ja, der er hul i skeen. Dem lader vi lige stå her et øjeblik. Og så vil vi gå i gang med at skære nogle frugter ud i nogle mindre stykker. Som vi skal spise til vores ret. Jeg vil ikke skære den der. Vil du skære den, Melissa? Nej, det vil jeg. Du vil godt skære ananasen? Ved du, hvordan man gør, Magnus? Ja, men underhuler den bare. Man underhuler den. Okay, du kan prøve. Men pas nu på, at kniven ikke smutter for dig. Ikke? Fordi den er svær at skære igennem sådan en ananas. Det er en ananas, den der. Sådan ser den ud, før den kommer på dåse. Hvad vil du have for en frugt, Melissa, at skære ud? Et æble?
Det var ikke et æble, det er en blomme. Appelsinen. Så starter du med at skrælle den. Ja? Ja. Du kan måske lige skære et hul med kniven, så den er nemmere at komme ind i. Ja. Hvis vi lige skærer her. Ja, så kan du sådan bedre komme ind med neglene eller med fingrene og få det her af. Ja? Eller det her. Magnus, pas nu på fingrene. Ja, så du skal ikke stå og skære sådan ind mod hånden, fordi lige pludselig så smutter kniven. Og så har du fået skåret dig i hånden. Ja, hvis du skærer enden af her. Sav, Magnus. Nej, jeg troede, det var det her. Ja. Det er bare lidt. Så prøv at vise her. Der kommer ananasen inden under alt det her hårde. Synes du, man tager det der af indeni? Ja. Jeg tror, det bedste det er næsten, hvis du skærer nogle skiver, og så prøver at pille det der af bagefter. Ja. Ja. Så laver du bare noget sjovt. Ja. Så kan du skære den igennem på midten, og så prøve at save det der af hele vejen rundt, Magnus. Så får du en fin lille skive. Imens I laver frugterne færdige, så vil jeg sætte noget ris over. Vi skal jo også have ris til vores påskekylling i karre. Og der findes jo et væld af forskellige typer ris. Så derhjemme, når man laver ris, så må man næsten læse bag på pakken for at finde ud af, hvordan det skal koges og hvor meget vand der skal ved. De her ris, som jeg tager her, de skal koge i 15 minutter. Hey, siger mor. Nå. Det kan godt være, jeg kom til at sige mor, men det er fordi, jeg tænker lidt på min mor ind imellem. Men de her ris, de skal som sagt koge i 15 minutter. Skal jeg skære dem ud? Ja, det er godt, Melissa. Skal du den ud i nogle skiver? Og til os tre, der tror jeg, tager, hvad der svarer til sådan her cirka. Det siger skal du altid noget, man siger det. Ja, men det er sådan rundt regnet, hvad der passer til os. Og så skal vi have lidt vand på. Lukas, skal det her også af? Sådan her, så lige sådan lige er dækket. Lukas, skal det her også af? Ja, det der hvide, det smager ikke så godt. Det må du godt fjerne. Også det der indeni? Ja, hvis der er mere hvidt, så tag bare det væk, fordi det smager sådan lidt bittert. Sådan der, det er det, mor. Det var der. Ja, det er fint, hvis du skærer det der brune af. Det brune, det kan man ikke spise. Nej, det er... Der er sådan nogle tartar på. Det stikker ind i munden, og det er hårdt. Ja. Yeah. Det smager ikke godt. Men det er heller ikke spise det. Nej. Det er ulækkert. Men synes I ikke, at imens vi gør de her frugter færdige, at vi skal gå ned og se på Else og børnene fra Femkanten, der laver noget god musik for os? Ja. Yeah. Ja, det gør vi så. Jeg bød en påskehøne. Ja, hej med jer alle sammen. Nu er det jo snart påske, og vi vil gerne synge en lille påskesang for jer. Det er en, man kan lege. Hvis man er en hel masse børn i et rum, så sender man en udenfor, og så gemmer de andre et påskeæg. Og når så vedkommende kommer ind og kommer i nærheden af ægget, så synger man højt. Og når de kommer væk fra ægget, så synger man helt musestille. Det kan I prøve at lave derhjemme med jeres mor og de andre børn, eller nede i jeres børnehave. Nu skal I bare høre, hvad det er for en sang, at man synger. Der har været en lille påskehøne, og den har lagt et påskeæg. Og vi ved netop, hvor den har lagt det, for den har nemlig sagt det. Se op! Se nede, du skal bare lede. Se ud og se inde, prøv om du kan finde det lille påskeæg. Ja. Okay, så synger okay, vi. Ja, så synger vi Mester Jakob. Og ved I hvad vi kan? Vi kan synge den på tre forskellige sprog. Fordi Aysenur, hun kommer fra Tyrkiet, og hun har lært os at synge den på tyrkisk. Nu skal I bare høre. Mester Jakob, Mester Jakob, sover du, sover du? Hører du af klokken, hører du af klokken? Bim, bam, bum, bim, bam, bum. Bitchy, papa, bitchy, papa. Lad det sind, lad det sind. Akram, du, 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 tjad. Akram, du,
dyt dyt tjal, dyt dyt dyt, dyt dyt dyt. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dong ding, ding dong ding. Og hvad var det for et sprog der til sidst? Hvad er det for et sprog, I sang på? Engelsk. Engelsk, det var nemlig rigtigt. Først på dansk, og så på tyrkisk, og så på engelsk. Det var meget, meget flot. Det kan I også gøre. I kan også lære at synge. Der var rigtig påskestemning der hos Else og børnene. Det var da en spændende påskeleg, de havde der. Den må vi da prøve at lave en dag. Vi er nu ved at være færdige med at skære frugterne ud. Melissa, hun skærer lige en pære ud. Det tror jeg også vil gøre så godt til vores ret. Og jeg skal vise jer, hvordan man laver sovsen, karrysovsen til påskekyllingen. Og til det, der skal vi bruge noget smør eller noget margarine. Det har vi lige her. Der er sådan cirka 2 spiseskefulde margarine, som vi putter ned i gryden. Og vi skruer lige op for gryden her. Så skal vi jo også bruge noget karry. Og alt efter, hvor stærk man vil have sin karrysovs, så kan man jo selv komme meget eller lidt karry ned i den her ret. Og hvordan vil I have den? Vil I have den stærk eller mild? Ja, vi tæller helt sommer. Nej, det, så er den uspiselig. Så meget skal man ikke komme i. Åh. Jeg tror, vi tager sådan en halv spiseskefuld. Det tror jeg, det passer meget godt til os. Vi kan ikke tåle det så stærkt igen, vel? Så det svitser vi lige af hernede i margarinen. I kan høre, at det syder godt nu hernede. Sådan. Og så tager vi den lige af, fordi nu skal det ikke være så varmt. Men pas på her, den er varm, Magnus. Så skal vi have noget mel hernede i. Hvor meget? Et sommer. Der tager vi 2 cirka spiseskefulde. Det passer fint til margarinen. Og så skal vi lige have rørt det rundt. Ja, blandet det rundt. Ja, eller blandet det rundt. Og så skal vi have noget væde ved, så det kan blive til en sovs. Og der har vi her fra det vand, som vi kogte kyllingen i. Det bruger vi til at komme herned i. Høpsi. Og så er det, vi skal til at røre lidt grundigt her i. Hvad laver du? Ja, det er sådan lidt dårligt piskeris, jeg har fået fat i her. Så skal man have rørt alle de klumper ud, som der måtte komme hernede i margarinen. Og melet. Melissa, nu passer du på fingrene. Ja. Ja. Jeg tror, vi skal have noget mere væske herned i. Sådan. Og det hele med. Ja. Og så skal vi have den her hen på varmen igen. Og så skal vi jo have den til at koge godt igennem, så melsmagen den kan komme væk. Jeg tænkte på, mens jeg står her og rører i saucen, om du, Magnus og Melissa, og I kunne begynde at lave nogle tallerkener til os med kyllingen og frugterne og risene på. Ja. Ja. Herhenne, der har vi tallerkenerne. Og vi er jo 3 styks. Så hvis vi laver en tallerken til os hver, Magnus, kan du ikke hjælpe med det? Ja. Og komme lidt frugter op til os på tallerkenen. Ja. Og noget kød. Og risene, de er vist også ved at være færdige, så kan vi også få lagt dem på. Og så kommer sovsen her lige om lidt. Ja, nu har vi fået udportioneret vores mad, og det ser jo rigtig festligt og påskeagtigt ud. Ja. Og sovsen er blevet færdig. Og det er blevet. Så nu mangler vi bare at komme sovs over retten. Det må vi bare ikke. Jo, det må vi gerne. Det kan vi jo sådan hælde hen over risene. Mm, det dufter dejligt. Det vil jeg dejligt. Ikke på min. Du skal ikke have på din? Nej. Det er Magnus. Er det Magnus, den? Nej. Jeg tager det her, så. Så kan det. Nå, det er min. Det er din. Så er det Melissas denne her. Nej, jeg vil ikke have. Nå, du fik en lille smule. Så kan du skrave det af, hvis ikke du kan lide det. Ja, det er godt lide det. Er det et kaj? Ja, det er kajsovsen. Okay. Nå, men så kan du. Nå, så hælder vi noget på jeg her. Jeg elsker tydeligt lidt. Ja, men det smager også bare vidunderligt. Det gør det altså. Selvom det også kommer lidt på kvælden. Sådan der. Ja, det er også det. Så kan man jo. Det er også derfor, det smager godt lidt, mor. Jo, hvis man har lyst til det, kan man jo drysse lidt rosiner henover. Ja, men så har vi kun tilbage herfra at ønske rigtig god påske.
og velbekomme. Og så kan vi lige slutte af nede hos Else Marie nede på biblioteket og høre en god historie. Ja. Ja. Og hej, så hej, hej. Og på gensyn. Til næste gang. Konen med æggene. Der var en kone på landet. Hun havde en høne blandt andet. Nu lægge æg er hønens sag, og denne gav et hver evig dag. Det var et par snese, der de betalt. Se, det fandt konen ikke så galt. Hun dem forsigtigt i kurven fik, tog dem på hovedet og gik. Til staden styrede hun sin gang, men hun var ene, og vejen var lang. Skønt hun gik til af alle kræfter, nu tænkte hun over og regnede efter, hvor godt hun fik sine æg betalt, og det var jo heller ikke så galt. Ej, det rimer rigtig godt. Ja, vist, således hun går og taler. For disse får jeg en hel rigsdaler. For den vil jeg købe 2 høns. Lad se, med den derhjemme, der har jeg 3. Hver ligger æg, men ikke længe kan jeg handle igen og komme til penge. Jeg køber 3 høns til de 3, jeg har. Se, det bliver 6. Deres æg, jeg tager. Jeg sælger de halve. Den anden rest skal ruse til kyllinger. Det er bedst. Jeg får da en hønsegård, tænk der bare, og den tager til det holdende vare. En del lægger æg, og en del ruer ud. Hvor bliver jeg rig, du søde Gud. Jeg køber 2 gæs og et lille får, og bedre og bedre handelen går. Med æg og med høns og med fjer og med uld, til sidst får jeg pengeposen fuld. Jeg køber en gris, jeg køber en ko, hvor ved måske køber jeg 2. Se, det giver af sig, og efter et år har jeg hus og folk og køer og får. Hvorfor rimer den så meget? Fordi den er lavet på rim. Så kommer en frier ind i min stue. Han kysser min hånd, og jeg bliver frue. For han har en gård, der er større end min. Jeg bliver så fornem, så stolt og så fin. Jeg tåler ikke den mindste snakken. Jo, jeg skal videre knejse med nakken. Og ret som hun sagde det, gjorde hun så. Klask, æggene der på jorden lå. Med dem den hele lyksalighed faldt. Og det var i grunden ikke så galt. Forresten så har vi lige en besked til alle jer børn, der sidder derude og kigger på os nu. Hvis der er nogen af jer børn derude, som har en rigtig god idé til nogle ting, vi kunne lave herinde i TV Ishøj, og som I selv kunne hjælpe os med at lave, så vil vi meget gerne høre fra jer. Hvis I for eksempel er gode til at spille skak og godt kunne fortælle lidt om, hvordan man gør det, så vil vi meget gerne høre. Påskekylling opskrift. Ja, der ser I en høne. Det er en type, der hedder brun ægland, tror jeg nok. Den har lagt et æg. Der findes mange forskellige typer, altså raser af høns. Der er også nogen, der hedder hvide italienere. Nå, men ens for alle, det er, at de lægger æg. Og man kan vælge at spise ægget som sådan en blødkogt æg, eller spejlæg, eller røræg, eller hvad man nu vil. Men der hvor at dem, der har hønsene, de kan så vælge at lade være at bruge ægget til at spise, men lad det blive til en kylling. Så kommer der sådan en lille dunet gul kylling ud af ægget, og så vokser den så stor. Og når den er stor nok, så kommer den hen og bliver slagtet, og så plukker man alle fjerne af den og tager indmaden ud. Og så ser den jo sådan ud, når det er, at vi køber den hen i butikken. Nå, den skal jo nok lige skylles lidt og sådan lige renses inden i for det sidste, der sidder der. Det kan man gøre under en kold hæne og stikke hånden ind i den. Nå, så skal den ned i gryden, og så fylder man vand ned i gryden, så det dækker hønen. Sætter låg på, og så skal den stå der. I hvert fald at koge i en time. Små simre. Skal ikke bul og koge. Stå sådan og små koge i en times tid. Det er 60 minutter. Så imens, så kan man jo have bestemt sig til, hvad man vil spise til.
Og nu vi skal have karrysovs, så er det jo lidt skarpt. Så smager det godt med noget sødt til, og der kan man jo bruge frugter. Bananer smager dejligt til, synes jeg. Blommer, pærer, æbler, ananas. Nogle kan lide majs til, men de hersens frugter, dem kan man jo så skære ud i nogle små bidder. Det ser dejligt appetitligt ud og også lidt festligt. Vi skal også have kogt nogle ris. Og der kan jeg ikke lige sige, hvordan man skal gøre, fordi det er meget forskelligt, hvad det er for en type ris, man har købt. Men det står altid på pakken, hvordan man skal gøre. For eksempel hvis det er nogle hvide sådan kugeposeris, så skal de måske kun lige ned i det kogende vand i 10 minutter eller sådan. Hvorimod at hvis det er sådan nogle brune økologiske ris, så skal de næsten koge lige så lang tid som kyllingen. Og så er det jo smart, hvis det er, at man sætter dem over og koge samtidig med, man har sat kyllingen over. Men det kan du jo få din mor eller far til at læse på pakken. Så skal vi lave karrysovsen, og der bruger man sådan cirka en spiskefuld smør. Og det skal ned i gryden. Og det må ikke blive brunt, men når det er smeltet, så skal man så komme en god teskefuld med toppokarry ned i. Åh, det smager godt. Og så skal man piske det godt rundt. Og så komme en spiseskefuld mel i. Rør rundt, så bliver det sådan ligesom samlet til sådan en bolle eller sådan. Så skal man have taget hønen op, når den er kogt, og lagt på en tallerken og dækket den til, så den kan holde sig varm. Så skal man tage noget af det der kyllingekogevand, og det skal man komme ned lidt efter lidt ned til karryen og piske rundt. Og så til sidst får man en dejlig karrysovs. Man må sådan lige føle sig lidt frem, hvor meget man skal bruge, om det er en halv liter eller lidt over en halv liter. Det er lidt forskelligt, hvordan at det hænger sammen, og hvor tyk og hvor tynd man kan lide sovsen. Nå, men hele opskriften kan du så få din far eller mor til at kigge på tekst-tv side 337. Det er ikke så svært, denne her opskrift. Nå. Rigtig god påske og velbekomme. Ja, hey, jeg skal lige huske at sige, at hvis du nu gerne vil herop i fjernsynet op på TV Ishøj, fordi der er nogle ting, som du kan, som du synes, at der er noget helt særligt, du godt vil vise andre børn, så kan du skrive herop til mig, eller få din mor og far til at skrive til mig på TV Ishøj. Og så skal de skriver det til Birte udenpå, og adressen og også telefonnummeret står på skærmen her lige om lidt. Ja, farvel igen.